BMW. BMW. Den er hurtig, den er sej på en hurtig motorvej. BMW. BMW. Hej, det er Morten fra Bilband. Det her er egentlig bare en præsentation af en workshop med Bilband, som består af, at vi laver bilbaner. Først laver vi bilbaner af gamle køkkenrullerør og noget tape, gaffatape, og så skal der rejes med de små biler, som vi også tager med. Efterfølgende så er der en fed koncert med bilbanes, alle bilbanes fede numre om alle de her forskellige bilmærker, der findes i Danmark. Ja, du kan se lidt mere i den her video. Hej! BMW. Den er hurtig, den er sej på en hurtig motorvej. BMW.